Vi sidder i Harsdorffshus, en af Københavns måske smukkeste bygninger, som også tidligere har huset Udenrigsministeriet. Og med mig har jeg dig, Villy Søvndal, forhenværende udenrigsminister. Du har jo på en eller anden underfundig måde en andel i det kunstværk, som man lige nu kan opleve herude på facaden af bygningen, som jeg står bag sammen med Bål og Brand, og som kører hver aften under Copenhagen Light Festival. Og kunstværket, det er jo en del af sådan et større kunstprojekt, som hedder The Ice is Melting at the Poles. En del af det har haft premiere under Copenhagen Light Festival i 2019, og det har været rundt i forskellige byer, Amsterdam allerede, og Vilnius, og i Island har vi også været med det. Og ambitionen er jo at tage det fra Nordpolen til Sydpolen. Men titlen i det, det er jo en reference til din tale under COP15 i 2009, hvor din engelskudtale jo fik en del opmærksomhed og mordede mange mennesker verden rundt. Hvordan oplevede du det selv dengang med den opmærksomhed, som din tale fik? Den fik faktisk ikke, hvis det skal frem, ret meget opmærksomhed der i 2009. Jeg kan ikke huske, at den overhovedet blev bragt nogen steder. Jeg holdt en tale til De Grønne, fordi SF er i Europaparlamentet en del af den store grønne gruppe. Sådan en lidt spontan tale. Og det tror jeg, de lyttede til og klappede pænt, da jeg var færdig. Og så pludselig et par år efter, så dukkede det op et eller andet sted på en side, og så gik det fuldstændig viralt på det tidspunkt. Men jeg synes jo, det var godt, at jeg fik sagt de der ting, fordi budskabet er formentlig, hvis man rubricerer alle politiske dagsordener op i rækkefølge og spørger, hvilken af dem er vigtigst, så er den vigtigste dagsorden i vores levetid, det er, at vi undgår, at vi grundlæggende ændrer betingelser for liv på den her klode. Og det er hele den grønne dagsorden, klimadagsorden, bæredygtighedsdagsorden. Det er second to none, som det hedder på engelsk. Den vigtigste dagsorden overhovedet, vi har at arbejde med. Så derfor er jeg glad for budskabet. Og herregud, altså, hvis nogen fik sig et godt grin, jeg forstod på sundhedsdebatten, at sådan noget kan være sundhedsfremmende, så er det jo fint. Og jeg er selv helt tryg ved det, fordi jeg har jo brugt nogle af mine unge år til at rejse rundt i verden, og folk har altid ladet som om, de forstod, hvad jeg sagde. Så det har jeg det helt fint med. Jeg kan i hvert fald sige tak for titlen. Og den del, man kan se af The Ice is Melting at the Poles de her dage under Copenhagen Light Festival, det er lys, der er projiceret gennem sådan et glas her, hvor i at jeg har indkapslet nogle forskellige materialer. Der er noget smuk gylden råolie fra USA, og så er der smeltevand fra indlandsisen, som er opsamlet i Kangerlussuaq, og noget udtræk af blå kornblomst. Og det fortæller jo dels historien om de vidunder, som olien jo har bragt os af velstand og udvikling, men samtidig også den faktor, at det er en af de største bidragsydere til menneskeskabte klimaforandringer, vi oplever lige nu. Og selvfølgelig også de 8 millioner liter is, som der smelter lige nu af indlandsisen hvert sekund. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at snakke lidt om den her kritik, vi af og til møder, når vi laver de her kunstprojekter. Da vi tog til Amsterdam, hvor vi jo kørte, der var et af de første spørgsmål, vi fik, det var, har I fløjet? Og jeg synes, den her tendens er også en lidt kedelig tendens, jeg oplever mange steder i debatten. Det her med at gå efter manden frem for at gå efter bolden. Man ser det jo også, når politikere de kommer med forslag om, at nu skal der være flyafgifter på flyrejser, så er det første, der sker, det er, at journalister de begynder at grave frem, hvor meget den her pågældende person selv har fløjet. Og jeg synes jo ikke, det er noget, der ligesom får os videre. Lige netop den del af debatten er jo noget, jeg har taget til mig i det her kunstprojekt, også kvad din udtalelse i 2009, som så senere jo fik en del opmærksomhed, hvor det ikke var budskabet, der fik opmærksomheden, men netop din engelskudtale, der løb med sejren på den konto. Hvordan kan vi komme den her tendens til livs med, at man går efter manden frem for at gå efter bolden? Jeg ved det ikke, men jeg synes, altså beskrivelsen er jo rigtigt, at engang var det sådan meget politisk substans, man diskuterede. Så har vi været igennem en lang periode, hvor det sådan har været
symbol, politisk symbol, identitetspolitik, og det har været sådan en proces i stedet for indhold. Og jeg tror, der er flere ting, der gør det. Dels er det, der er oplagt nogen, der har haft en interesse i det. Vi brugte 20 år til at diskutere udlændingepolitik i Danmark, og det betyder, at alle de andre vigtige dagsordener stort set ikke bliver berørt. Det var ikke dem, der flyttede flertal. Det var ikke dem, der fik sådan den første pladsen i nyhedsformidlingen. Og det var bare en ekstremt let sag at lave. Det er fantastisk let som politiker at være den, der altid kommer med det mest ekstreme udtryk, med sikkerhed for, at så bliver det refereret. Ikke? Det er jo også journalistisk let. Man prøver ikke meget research. Man kan lave et citat og spørge folk, hvad de synes om den. Og så har man fyldt nyhedsfladen i et stykke tid. Ikke? Jeg synes, der skete en ændring herop til de seneste valg, hvor jeg synes, det var meget substans. Klimadebatten var jo den helt store debat, og de unge var med på den, og det var rigtig positivt og godt. Minimumsnormeringen i daginstitutioner kom til at fylde en helt masse. Forholdene på vores sygehus kom til at fylde en helt masse. Og det er virkelig det første valg, jeg kan huske i over 20 år, hvor substansen har været det afgørende. Det synes jeg er ekstremt positivt. Jeg synes i virkeligheden, det er lidt parallelt til det amerikanske valg, hvor symbolmageren Trump tabte et valg, i øvrigt ret massivt, med 7 millioner stemmer, mens hans modstander Biden, som var optaget af at diskutere klima og miljø som en af de helt store, optaget af at prøve at forsone i stedet for at skabe modsætninger konstant, optaget af forholdene for de dårligst stillede i hans land, optaget af internationalt ansvar for et stort land som USA, optaget af at lave aftaler med verden. Så jeg synes, det er et tegn også på, at hele den symbolpolitik, vi har været igennem, og procespolitik, måske igen er på vej tilbage. Men det er jo ikke kun politikernes ansvar, det er i høj grad også folks ansvar, at de insisterer på nogle politikere, der taler indhold og ikke symbol. Jeg tænkte på lige efter, jeg sluttede som udenrigsminister, apropos de her lokaler, og det gjorde jeg, fordi jeg fik en blodprop i hjertet. Så fik jeg rigtig god tid og tænkte, at jeg synes, det var underligt, at vi havde en debat, der hele tiden havde som fokus, at ting går af helvede til i verden. Og det er rigtigt nogen steder, men det er jo ikke rigtig generelt. Sandheden er, at vi lever i den længste ubrudte fremgangsperiode nogensinde i menneskehedens historie. Hvis vi måler på levealder, kampen mod fattigdom, kampen mod sygdomme, udbredelse af teknologi osv. Vi har aldrig oplevet et så stort spring af fremad, og ikke kun i en rig del af verden, også i den fattige del af verden. Og så har vi stadigvæk de store udfordringer, klima og miljø som den største, verdens ulighed som et andet stort tema, stadig den rest af fattigdom, der er, plus den fanatisme, der har grebet dele af verden, i form af nogle meget ufordragelige politiske strømninger, også i dele af Vesteuropa. Men der tror jeg måske, det er lidt vigtigt også at insistere på, at vi skal have fat på det rigtige billede af verden. Og det har vi igen som medier, som politikere et ansvar, men folk har også selv et ansvar i at søge information om, hvad er ret og hvad er vrangt. Noget af det, som jeg synes er bekymrende i de her års samfundsudvikling, det er, at enhver kan gå rundt med sin tossesandhed. Vi kan ikke diskutere den med hinanden, fordi enhver er som bekendt særlig i sin tro. Vi er nødt til at have et fælles videnskabeligt grundlag at afgøre, hvad der er sandt og hvad der er falsk. Ellers er alt lige meget, og så bliver det lige så farligt som det, vi har set i USA. Der kunne man jo godt lige smide på bordet. Det kunne være en opfordring at gå ud og læse Hans Rosling. Ja. Og hans bog om tingens tilstand, baseret præcis på fakta. Og, der er tre ting, man kan gøre. Hans Rosling, Willy Søvndal, som har skrevet en bog, der hedder Med Åben som drivkraft, eller Verdens bedste nyheder, som udgives af Udenrigsministeriet og forskellige NGO'er. Så der er en modtendens i gang. Der er også lavet et sted på Aarhus Universitet, det hedder Constructive News, hvor Hårup, som var direktør i Danmarks Radio, er i spidsen for det, fordi han ikke længere selv kan holde ud og se et nyhedsbillede, der er fortegnet, når man lægger det hele sammen, et noget forvrængt billede af verden, fordi sensationen, fordi det ekstreme synspunkt får lov til at fylde så meget. Men der sidder jo også en masse mennesker, sådan som jeg ser det, som jo ikke
interesserer sig for, hvordan verden ser ud. Ja. Den virkelige verden. Hvordan rammer man, hvordan når man dem? Ja. Jeg tænker, at det er meget sjældent, at et hårdslående argument er det, der overbeviser folk. Så jeg tænker i virkeligheden, det projekt her med at blande kunst og formidling af data sammen på en spændende måde, givetvis betyder, at man når nogle mennesker, der starter en eftertanke, de ellers ikke ville have startet. Så det tror jeg er et af svarene. Og så tror jeg, vi skal være glade for, at vi stadigvæk også har en offentlighed i vores land, hvor man kan blive informeret grundigt og ordentligt om, hvad der sker, hvis man gider. Men det er klart, hvis man ikke gider at interessere sig for det, så er risikoen jo også, at andre overtager, hvor den her verden skal bevæge sig hen. Sådan er det jo. Ja. Men nu har vi jo bevæget os lidt ind på politik. Men altså, i min optik synes jeg jo, at klimadebatten, og specielt også spørgsmålet om klimaforandringerne er menneskeskabte eller ej, og om vi kan gøre noget ved det, burde være hævet over politisk overbevisning. Hmm. Så hvis du lige tog din politikerbriller af. Hvad tænker du så om det? Hvis jeg lige skulle beholde dem på som indledning, skal jeg nok tage det med om lidt, så tænker jeg alligevel, at der er sket noget. Jeg kan huske i min tid, at Anders Fogh ansat Bjørn Lomborg, dengang han fjernede en tredjedel af miljøindsatsen i Danmark, for at tage hele klimadagsordenen ned, og det går ikke så galt, og de overdriver osv. Jeg kan også huske, at nogen talte om, at det var jo slet ikke videnskabeligt bevis, det her. Og det sidste udsagn, jeg kan huske, det var op til sidste folketingsvalg, hvor Pia Kjærsgaard talte om klimatosser. Det har vi ikke hørt siden. Og det betyder i virkeligheden, at det var måske det sidste politiske udsagn, der forsøgte at tage den her dagsorden ned. Nu tror jeg, at der er, ikke når vi kommer til virkemidler, men når vi kommer til forståelsen af, at det her er menneskeskabt, konsensus i det politiske system. Der er ingen, der tør i dag gå ud med et andet standpunkt. Så kommer diskussionen, når vi taler virkemidler og sådan noget, men den grundlæggende diskussion, den er vundet. Og den er vundet, tror jeg, på en blanding af at videnskabsmænd over hele kloden med FN's klimapanel i spidsen har gået ud og sagt, at det her er helt utvetydigt, at det er menneskeskabt, det der sker. Og så har folk jo kunnet se det. Brændende i Californien og i Australien, hvor kæmpe store områder og stadig større områder hvert år bliver lagt øde. Vandstigningerne her i landet, hvor folk kan se, at deres sommerhusområder, hvis de ligger for tæt på vandet, har vand på alle sider, og det er ikke nødvendigvis et stærkt salgsargument, når man skal ud og sælge sit sommerhus. Vi kan se det i form af isens afsmeltning, som det hedder på engelsk, the ice is melting, på polerne. Vi kan se, at betingelserne for liv der bliver ændret. Men vi kan også se, at de store lande med de store befolkninger, der bor tæt på vand i Kina eller Vietnam eller Indonesien eller nogle af de afrikanske lande, at de skal til at flytte store befolkningsgrupper, fordi det bliver oversvømmet der, hvor de bor. Så det er pludselig blevet nærværende på en måde, vi aldrig har set det før. Og derfor er det ikke muligt at fastholde det argument, der hedder, at det her er bare lige en lidt tilfældig udsving. Nej, det er alvor. Vi er i gang med, som en færøsk forsker sagde ved et møde, vi havde, vi er i gang med det største eksperiment i menneskehedens historie. Og vores problem er, når vi ved, hvor det ender, så er det for sent at handle. Så vi har et vindue nu til at handle i det her. Mm. Men er det så ikke irrelevant, om det er menneskeskabt eller ej? Handler det ikke om, at vi jo kan gøre noget ved det? Jo. Det gør det, men det er klart, der er vi så også nødt til at anerkende for at gøre noget ved det, hvad årsagen er. Og der er det jo tvivl om, at årsagen er, at vi udleder så meget CO2, som vi gør, som lægger en dyne over jorden, der betyder, at vi kommer til at varme kloden op til et punkt, hvor isen smelter og vandstanden stiger, og vi får ekstremt vejr. Og alle de ting, det er jo så, det er den dårlige historie, at der er masser af ting at blive dybt fortvivlet over i den nuværende udvikling, og der er masser af mennesker, der er dybt fortvivlet over at se på det her. Men der er også håb. Vi kan også se, at teknologien leverer nogle svar. Jeg så den anden dag til min store fornøjelse, at nu er man på vej fra Aarhus Universitet med et batteri, som kan lade sig op på 6 minutter, som kan køre, jeg tror det er 750 km. Det er jo et kæmpe, gigantisk spring fremad.
ligesom brint formentlig af den store løsning, ligesom det, at vi laver en energi ude i Nordsøen, der kan forsyne, jeg tror, det er jo 3 millioner husstande med el, er et fantastisk stort spring fremad. Så der er en ny opmærksomhed og en ny vilje til det, ikke kun drevet af politikere, måske endda i alt for ringe grad drevet af politikere, men også private virksomheder. Jeg var i USA, fordi jeg er formand for en pensionskasse her i København, og se på i Silicon Valley over alle steder, på nogle af de investeringer, vi laver i solceller dernede. Og vi snakker med dem om, hvordan er det så at have en administration som den, I har, der fornægter klima dagsordenen. Jamen sagde de, det er jo lidt tosserier, men det driver jo over igen. Vi er jo interesseret i, at det her er god forretning for os at være optaget af den her dagsorden, fordi det er dem, der har budene på teknologien, der også kommer til at høste fremtidens økonomi og arbejdspladser. Så det gode er, at vi har måske også nogle politikere, både her i landet og i USA, der har en anden opmærksomhed på det her, end de havde før. Men vi har private virksomheder, der er lidt utålmodige og siger til deres politikere, kom nu i gang, det her er den rigtige vej at gå. Du var selv inde på det her med den færøske forsker, ikke, som siger, at vi er i gang med det her kæmpestore eksperiment. Når det er sket, ikke, så er det for sent. Der er også mange af de her løsninger, der virker som sådan nogle lidt kortsigtede løsninger, fordi det handler meget om, at vi skal have strøm over på noget andet og så videre, hvilket jo er fint. Men jeg synes heller ikke, der bliver talt så meget om, hvad så, når det er gået galt. Mm. Altså hele den her robusthed, som, som der er nogle steder begynder at emme lidt af, men man får i hvert fald følelsen af mange steder, at vi er for sent på den allerede. Ja. Jeg tror, det er rigtigt, at der er et skift fra bæredygtighed til, hvordan håndterer vi det så, når det uafviselige kommer. Spørgsmålet er, hvor bredt det kommer. Spørgsmålet er, hvor hurtigt og hvor langvejt det kommer. Og det afhænger jo af, hvordan vi agerer som verdenssamfund i det her. Men vi er overalt i gang med at diskutere. Jeg sidder i regionen i øjeblikket som valgt og kommer til at sidde i byrådet efter valget der. Der diskuterer vi overalt, hvordan sikrer vi, at der ikke kommer de oversvømmelser, vi har set de seneste år, både i vores sommerhusområder, men også inde i byerne. Det er vi rigtig godt i gang med. Forsikringsselskaberne er i gang med at vurdere, hvordan vi vil forsikre huset. Det ligger de steder, hvor oversvømmelserne kommer i stor grad. Jeg håber, at vi når det her på et tidspunkt, hvor katastrofen ikke er så fuldkommen, at vi ikke kan vende den igen. Men jeg tror til gengæld også, at vi må se i øjnene, at vi har ikke uendelig tid til det her. Fordi vi risikerer at starte nogle irreversible processer. Hvis tundraen først smelter, og det metangas og andre ting, der ligger frosset ned, det kommer ud i atmosfæren, så er vi et sted, hvor det her kommer til at selvproducere sig selv, hvis vandtemperaturen stiger så meget, at man ikke kan binde så meget CO2 i vand, så sætter vi i sig selv processer i gang, der er meget svære at styre. Hvis skovbrændene i USA og Australien, som frigiver kæmpe mængder af CO2, hvis de får lov til at vokse og vokse, så risikerer vi igen, at CO2-udslippet, selvom vi forsøger at begrænse på andre områder, vokser sig så stort, at vi ikke kan styre det. Så der er alt muligt grund til at sige, at det er nu. Men der er også grund til at sige, at vi ved til gengæld også lidt godt, hvad det er, der skal gøres. Vi er i gang med at udvikle teknologierne til, at vi kan. Så summen af politisk vilje, fremsynethed fra fremsynede forskere og erhvervsfolk, er måske i virkeligheden det, som gør, at vi kan nå det, inden det er for sent. Vi har måske været inde på det lidt tidligere, men jeg synes jo ofte, at der også mangler det her rigtige fokus i, hvad det så er for nogle historier, der kommer ud. Et godt eksempel er historien om plastiksugerør, som vi lige pludselig alle sammen skulle til at stoppe med at bruge, fordi, blev der sagt, de var en af de største bidragsydere til mikroplastik i havene. Og det er jo faktuelt forkert, for kigger man på, hvad det er for noget plast, der flyder rundt i vores have, så er det jo bildæk, og det er vejmaling eksempelvis, som er nogle af de største bidragsydere til det. Og jeg synes jo, det er smukt, at vi skal tænke på vores måde at leve på, og vi selvfølgelig ikke skal smide plastik i havene, det er ikke det, det drejer sig om. Men kan du ikke godt forstå, at der måske er nogle mennesker, der
bliver sådan lidt trætte af de her historier og det fokus, der er. Jo. Fordi jeg synes, der er to steder, man skal passe på i den her debat. Tre måske ved den. Det ene er at ende et sted, hvor vi siger, at der ikke er noget håb. Vi kan ikke ændre noget, fordi det tror jeg er med til at gøre, at folk opgiver. Jeg tror, det er vigtigt at fastholde, jo, der er håb, men to, vi har ikke uendelig meget tid. Det er den ene vigtige hjørne i den her debat. Det andet er, at nogle gange i den her debat har det været sådan påstået et modsætningsforhold mellem ens private ansvar for at gøre noget og det samfundsmæssige ansvar for, at vi gør noget. Det har jeg aldrig helt kunne forstå, hvorfor der er en modsætning. Tværtimod synes jeg, at vi har brug for begge dele. Vi har brug for, at folk opfører sig så ansvarligt, som de kan, i forhold til, hvordan de transporterer sig, i forhold til at få sorteret deres affald ordentligt og sådan noget. Og det tror jeg i virkeligheden også er med til at give folk en god fornemmelse og sige, ja, nu hjælper vi også til med at sørge for, at de bliver så godt, som de kan. Men hvis vi ikke samtidig får taget de samfundsmæssige beslutninger, der reducerer CO2-udslippet med en CO2-skat og med at sikre, at boligmassen bliver renoveret med de tilskud, der gør, at vi ikke slipper så meget ud, at hele vores trafik bliver ændret, sådan at vi udfaser CO2-biler så hurtigt det overhovedet teknisk kan lade sig gøre, at vi sikrer, at landbruget tager sin del af det. Hvis ikke vi tager de samfundsmæssige beslutninger samtidig, så når vi det jo ikke, det ved vi godt. Så det er det andet sted, hvor jeg synes, vi risikerer at gå galt i by. Og det tredje sted er det, du siger, hvis vi så ender med at fokusere på nogle små, men ikke afgørende detaljer i det her, så får vi ikke folk overbevist. Det er de store ting, der skal rykkes på. Og det, der er helt afgørende vigtigt i den her, det er, at vi sorterer vores affald, det er, hvordan vi transporterer os, og det er, hvordan vi bruger energi i vores hus. Jeg synes jo, ambitionen med det her kunstprojekt, det er jo netop også at komme ud og få fortalt de historier, som er vigtige. Fordi der er jo en form for mætningsgrad blandt folk i hele det her klima, ikke? Man hører om det til højre og til venstre. Jeg kan godt forstå, at man bliver træt i hovedet. Men samtidig er det jo vigtigt, at vi får fortalt de historier, der er derude, som er så vigtige. Et godt eksempel er jo det her med temperaturstigninger. Det er jo noget, vi får hældt i hovedet hele tiden, at temperaturen stiger. Det kan jo være lidt svært at for mange måske at mærke på egen krop, specielt den her vinter, vi har lige nu. Ja. Men der er det jo så vigtigt at komme ud lokalt og se på de forskningsprojekter, der ligger derude, der viser, hvad det er, der sker lige nu grund af de her temperaturstigninger. For eksempel hvad der sker op omkring Nordpolen og i havet deroppe, og hele det økosystem, som er enormt påvirket af temperaturstigninger lige nu. Og jeg vil jo gerne sammen med forskere og også lokale kunstnere få fortalt de her historier. Og min opgave er jo så at transformere den her information og den her forskning til noget smukt, og forhåbentlig kunne fange folks interesse den vej igennem, og få fortalt den underliggende historie derigennem. Og på en eller anden måde få skabt et globalt klimavidnesbyrd, der fortæller den samlede historie. Men når du sidder her nu som forhåndværende udenrigsminister, og du sidder i de her lokaler, der tidligere har huset et udenrigsministerium, og med den historik og tingens tilstand, sådan som de så ud i 2009, hvor du proklamerede, at isen smelter ved polerne. Vil du sige det samme i dag, som du gjorde dengang, eller har budskabet ændret sig? Nej, vi har bare fået lidt kortere tid, vi har fået kortere tid, fordi hvis man kigger på udviklingen fra miljøkonferencen her i København i 2009, og sammenligner med de seneste tal, så går det stadigvæk den forkerte vej. Vi har ikke fået mere tid, vi har fået mindre tid. Så derfor vil jeg sige med meget høj og klar stemme, the ice is melting at the poles, og det går stærkt. Og vi har ikke ubegrænset tid, og derfor brug nu alle de muligheder, vi har til at sikre det her. Og så vil jeg sige en anden ting, nemlig at jeg synes også, det her drejer sig om den respekt for videnskaben. Ligesom med den anden store katastrofe, vi står overfor med covid-19, at man anerkender, at der er nogle mennesker, der har brugt et helt liv til at prøve at få styr på de her udviklinger og prøve at forstå dem. Og det betyder selvfølgelig ikke, at vi ikke kan diskutere det.
Men det betyder, at jeg er lidt træt af synsninger, som man ikke har gjort til den umage at sætte sig ind i ting, men bare har en mening. Det er fair nok. Men hvis man ikke er i stand, et demokratis forudsætning, det er, at man begrunder sin mening på en måde, der gør, at andre kan prøve at kigge ind i det og se, er det rigtigt det her, eller er det forkert? Og hvis vi opgiver i miljødebatten, klimadebatten, bæredygtighedsdebatten, eller sundhedsdebatten, eller en hvilken som helst anden debat, forskellen mellem viden og synsning, så kommer vi rigtig galt afsted. Og det her er ikke et argument for, at vi ikke skal diskutere. Ikke et argument for at lukke munden på dem, der ikke har skaffet sig viden. Men hvis man vil med ombord på en diskussion, så har man også en pligt til at prøve at erhverve sig viden og prøve at forstå, hvad det er. Og hvis man ikke gør det, så bliver det bare dem, der har sat sig ind i tingene, der bør vinde en diskussion. Det er hele demokratiets kerne og hele demokratiets forudsætning. Willy, jeg vil gerne sige tusind tak for din tid. Og så vil jeg egentlig gerne overrække dig det her glas. Tak skal du have. Så netop I så har noget af det smeltemand fra de poler, som du proklamerer, smelter meget hurtigt, og som vi jo alle sammen godt ved. Ja. Og det kan forhåbentlig bringe lidt lys og lidt håb ind. Ja, det er fantastisk tilsæt. Smukt. Så jeg synes i hele taget, det er et fantastisk projekt, du er i gang med, Martin. Jamen, tak for det. Hvordan kom du egentlig på den idé, at det var mit citat, det der, the ice is melting at the poles, der skulle være sådan overskriften på din kunstinstallation? Jeg synes jo, det havde noget, det rummede noget sympati fra den gang, at du var udenrigsminister. Jeg ved godt, at det blev sagt tidligere, men du virker bare som en meget sympatisk menneske, og noget af den der sympati, synes jeg, kunne være rart at have inden over det her kunstprojekt, fordi det er det, jeg synes, der mangler, eller manglede i hvert fald på det tidspunkt i debatten. Jeg synes, den var meget hård. Og så var der jo hele den fakt med, at jeg synes, den her tendens med at gå efter manden i stedet for bolden, var noget, der irriterede mig grænseløst. Så derfor synes jeg, der var sådan flere lag i det, der passede rigtig godt til det. Udover selvfølgelig, det er et helt åbenlyst fakt, og der ligger i selve budskabet, som jo er en af de vildeste ting, vi ser foregå lige nu, ikke? Hvis man står de steder, hvor at isen smelter. Ikke? Men det er jeg jo stolt over, at jeg kan bruges, og det jeg sagde dengang, kan bruges til det, der egentlig var hensigten med det, nemlig at pege på en alvorlig fare. Ja.